Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag vil jeg først og fremmest sige godt nytår til jer alle sammen derude. Og jeg håber, I har haft en fantastisk juleaften. Og jeg glæder mig til at gå ind i 2025 og være endnu mere her på YouTube. Men i dag er planen, at vi har sovet ind i stuen, så vi skal lige have rullet de her madrasser op og vores dyne og alt det der ind i soveværelset igen. Og så pyntede jeg op i går, da min kæreste var på arbejde, så det vil jeg også lige vise jer senere, men lige nu ser det lidt ro ud, så jeg viser det lige, når vi har rodet op. Vi skal have noget morgenmad, og vi skal have gjort os klar, og vi skal have hentet sushi til forretten, og vi laver hovedret herhjemme, og dessert har jeg lavet noget af det i går, en chokoladekage, og så er der noget iskage til. Vi skal bare have sådan en stille og rolig nytår i år, hvor vi er hjemme, og nyder hinanden med noget god mad, og min kæreste har købt et stykke krudt, og den skal vi fyre af, så skal vi have noget panje. Bare slap af og have en god, stille og rolig nytår, fordi for mig betyder nytår ikke, at man skal ud og feste, eller ud og gøre nogle sådan store ting. Det jeg føler forbundet med nytår, det er bare, at jeg er sammen med nogle af de mennesker, jeg holder af, og gøre noget hyggeligt. Og vi synes, det er hyggeligt at spise noget god mad, sushi og lave noget lækker 3-retters menu. Så det er det, vores nytår skal stå på. Så det er det, jeg også bare prøver at sige med, alles nytår er forskellige. Nogle kan godt lide at være ude med deres venner, nogle kan godt lide at være hjemme, så det er helt okay. Og den her besked er også mere til dem, der sidder, som er ensomme nytårsaften og tænker, vi er ikke ude at feste, eller vi er ikke ude med nogle af vores venner. Så vil jeg bare sige, det er vi altså heller ikke. Vi tager også en stille og rolig nytår herhjemme, så det er altså helt i orden. Så følg med i den her video. Vi er ude af hente sushi, og vi har været ude at træne. Så nu kører vi lige direkte hen og hente sushi til forretten. Der er så mange mennesker, der står på overalt. Jeg er spændt på, hvor lang tid det her kommer til at tage hen. Nu er vi kommet hjem, og vi har hentet sushi. Som I så, der var så mange mennesker derinde. Jeg har lige lagt nogle tempura-rejer i ovnen, og vi hører lidt musik, vi gør os lidt klar, og jeg skal snart ud og lave vores velkomstdrinks til nytårstalen, og jeg har lige været i bad, og nu skal jeg lige have lidt make-up på, ikke for voldsomt, fordi vi skal jo bare være hjemme, men stadig lige lidt festligt. Så det er spændende. Det er nytår, what? Det vi har på, det er egentlig bare, jeg har sådan sorte bukser, habitbukser, og så har jeg sådan en blå trøje her, og min kæreste har en blå skjorte på. Og så har jeg også nogle sorte, mørkeblå bukser på. Det er vores outfit i dag. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer vores hvordan vi har pillet nytårs op. Her er vores nytårsbord. Ej, det er så hyggeligt, synes jeg. Og så har jeg lavet lidt snacks til nytårstalen, som er det her, og vores nytårsdrink. Og så ser det sådan her ud, og så håber jeg på, at der kommer meget fyrværkeri herude, så vi ikke skal fyre så meget af selv. Ja. Yeah.